så ligger det alvorligt meget til, at Peter Bulli i Serena ser ud til at tage den her sejlads i anden start. Kommer Hansen rundt i deres X37, første båd i tredje start, så småt på vej op mod 6. mærke. Så det går ikke så op vej op og sætte spilerne på vej ned mod vores kamerabåd. Og den første båd i tredje start, det er BM Jagting, som ligger op og gør klar nu til at sætte en spiller og komme rundt på 6. mærke, og så altså komme ned her til kamerabåden. Så dem vi har i billedet lige nu, det er stadig anden start. Det er som at anden start er blevet delt op i 2 felter. Det er ved at være et par minutter siden at vi sidst havde en båd rundt hernede ved bundmærket. Og er det ikke først 40,7'eren, den der hedder Vild Luksus over fra, jo det er det, som kommer rundt nu. Og den er tæt for fuld af Grand Solane. Det var dem, der var Grand Solane, og det var dem, som var i fest nede ved sidste gang, de rundede bundmærket. Og Grand Solane kom ud i tredje spor, men nu har de der fået spilleren lidt ned i bedre tid, og er klar her til at krydse op. Men det var ikke verdens mest effektive bundmærkerunding. Og 2.25, det er Thomas Tody, er det ikke det? Jo. Det var sådan en førende båd i anden løb, der kom rundt der også. X362 Sport med Thomas Tody. Og det er jeg ikke sikker på, at de er tids nok til at kunne vinde den her. Det tvivler jeg sgu lidt alvorligt på, men de kommer altså tæt. Der kommer X40'eren, der kommer Luffe 40'eren, der kommer X119'eren. Det er altså stadigvæk både i anden start, vi ser, og så kommer Torsten Bastiansen i XP38'eren. De er langt bagefter, men de må altså også tilbage og over startlinjen efter en 20-start.